Hej, Teresa. Var I ude i går? Ja. Ej, så I Carsten og Kirsten i går? Det var totalt mærkeligt. Det er en time nu. Skal vi følges? Nej. Okay. Det er Nita der, ikke? Ej, jeg kan slet ikke klare hende. Men det var egentlig også bare fordi, jeg tænkte om altså hun virker jo meget sød. Vi kunne jo godt... Er du dum, Natasha? Jamen, jeg tænkte bare, vi kunne jo godt give hende en chance. Skal vi give Ida en chance? Ja. Hvorfor? Jeg synes bare, hun virker der som meget sød. Altså, hvis hun skal være med i vores gruppe, skal hun i hvert fald gennem nogle ting, som jeg kan grine af. Men jeg kan ikke bare komme ind i vores gruppe sådan der. Nej. Det er ikke sådan Ida i hvert fald. Nej. Hende kan jeg slet ikke lide. Nej. Men det kunne også være meget sjovt at have noget på hende af. Ja, ikke? Jo. Men hvad havde du så forestillet dig, at hun skulle igennem? Altså hun skal i hvert fald ret lige karakter fra 02 til 12 i dansk i en forretningskontor. Det skal hun. Ja. Det skal jeg. Jeg skal have i 12-tal. Ja, jamen det er en god idé. Ja. Hvad med dig? Kan du ikke finde på noget? Jo, Ja. altså hun kunne jo, jamen altså, hende Line fra klassen, du ved hende. Ja, lignende som i det Ja. i dansk. Ja. Ja. Altså hende kunne hun jo godt være rigtig ondskabsfuld overfor. Det er en god idé. Ja. Det kan hun. Ida? Ja. Selvfølgelig vil du gerne være med i vores gruppe. Men der er lige nogle ting, du skal gå igennem, før du kan. Ja. Vil du ikke forklare hende det, Natasha? Jo, altså først så Exona, hun har altså kun fået 02 i dansk. Ja. Totalt uretfærdigt. Så er det klart. Nå, hvad var det fordi? Det var på grund af Line. Ja. Så vi tænkte faktisk, at du skulle ind på rektors kontor og rette hendes karakterblad til 12. Det er den første ting, du skal gøre. Ja. Og Kan du ikke lige fortælle lidt hurtigere? Jo, og den anden ting, det er at hende Line der. Og hende skal du være rigtig strid ved. Du skal vælte hende. Ja. Og så den sidste ting, er vi sikre på, at hun skal. Det bliver hun nødt til. Du bliver nødt til, at du skal stjæle Mikkels bil. Stjæle Mikkels bil? Ja, det skal. Men er der ikke nogen andre ting, jeg kan få lov til, hvis jeg vil være del af gruppen? Nej. Det skal du. Nå, okay. Jamen. Vi skal også gå nu, Natasha. Ja, okay. Haha. Ja. Du var med i et trafikuheld. Er du okay? Hvad skete der? Du kørte ind i en anden bil. Jeg bliver nødt til at tage dig med på politistationen. Nej. Der sidder også 2 andre og venter til noget afhør. Hvad laver vi her? Der har været en bilulykke, og jeg har set jer flytte på gerningsstedet. Det var ikke os. Natasha, hvad har du at sige til det? Det var ikke os, Natasha. Natasha, Nej. du ser skyldig ud. Du ligner en, der har noget på hjertet. Jamen, det har hun ikke. Jamen, Det var os. Det var os. hvad fanden er gang i, piger? Jamen, det var bare for sjov. For sjov, der er sket en alvorlig bilulykke. Det er ikke for sjov. Vi ville bare... Det var bare for sjov. Er der sket hende noget? Nej, Nej. hun er okay. Så er det fint nok. Det er ikke fint nok. Man laver ikke pranks på den måde. Men det her, det er en sag, jeg tager op med jeres forældre og med skolen, og så må vi se, om de kan finde en straf for jer. Nu var I mindreårige. Hvis I overhovedet ikke havde kørekort, der kunne være sket en forfærdelig ulykke.
Jeg kontakter jeres forældre og skolen, og så får vi løs på den her måde. Hold kæft, en nederen straf, mand. Ja, det var sgu ikke det værd. Skal det ikke tage hjem til mig og se en film? Jo, God idé.